Come in. Hey, du har ikke alt, du har ikke taget tøj på, jo. Hallo, min shorts er stadig fyldt med salt fra havet. Åh, det er godt kørset. Ja. Hvor hopper vi i? Hvor hopper vi i? Jeg skal lige se kameraet. Vent, jeg skal lige se kameraet. Hvor er det dejligt. Hvor er det dejligt.